Benny Johansen, inkarneret B903'er. Lige fra ungdommens år, du har vundet dansk mesterskab med ynglingene og to sæsoner med senior i slutningen af 60'erne, og senere var du træner for B903. Men du sidder i dag, fordi du også var vores første træner i 1992. Hvordan husker du selv de første måneder af klubbens historie? Nå, men det var jo et interessant tidspunkt at komme i gang på, fordi man lavede et skifte fra at have trænet ude på 1903 og kom til KB i stedet. Og var selvfølgelig lidt interesseret i at se, hvordan man kunne få tingene til at hænge sammen. Men til gengæld så havde jeg jo altså hele min trup med fra 1903. Den var forberedt på forhånd. Året inden havde vi jo fået nogle af de bedste KB-spillere, blandt andet tvillingerne Johansen og Anders Bjerre, var kommet med over. Så den forberedelse var klar. Og så var det jo selvfølgelig spændende og en stor udfordring at skulle begynde at arbejde med et københavnerhold, decideret københavnerhold. Og I kom jo med en meget succesfuld sæson. Det er jo, for dem, der ikke kan huske det, af vores yngre seer, var det jo den sæson, inden vores klub blev stiftet, at I slog Bayern München 6-2 blandt andet. Ja, men det er jo klart, det står som et højdepunkt både for mig, men også for det 1903-hold, der sidenhen blev FC København. Og det var så ikke kun Bayern München, det var jo altså også Aberdeen og Trabzonspor, som det lykkedes os at besejre, inden vi røg ud i kvartfinalen til Torino. Til Torino, ja. Men det startede også godt. Det første sæson ender med et mesterskab. Vi vinder 3-2 i den afgørende kamp ude i Brøndby. Det var noget helt specielt og dejligt at opleve, fordi altså i 1903-tiden der oplevede jeg jo sådan set, at vi for første gang besejrede Brøndby i en kamp ude på Gentofte, hvor vi vandt med 1-0. Og sidenhen begyndte vi at få fat på brøndbyerne og havde skovlen under dem i en lang række kampe i den periode. Dejligt at høre. Og da man så jo altså også kunne vinde netop på Brøndby Stadion, så var det jo en ekstra oplevelse, at vi derude kunne fejre det første danske mesterskab. Og så er det der igen. Der er tre, der er fire FCK'ere mod to Brøndby-folk. Fart på, unge Johansen. Så er det Kaus, der er med. Nu bliver det for meget det gode. Der kommer lillebror, storebror. Og der er målet! Jamen, det er da jo helt utroligt, det her. 3-2 til FC København, her hvor kampen er ude i sit andet eller tredje minut til overtid. Det var også en stor personlig tilfredsstillelse at starte et nyt setup med et mesterskab. Det kan jo ikke blive større. Det var det også. Det var jo også en opfølgning på en stor skuffelse, fordi vi året før 1903 tabte den sidste afgørende kamp på Gentofte Stadion til Lyngby. Så Lyngby snuppede et mesterskab der for os, lige for næsen af os. Så derfor var det selvfølgelig helt specielt året efter at sikre mesterskabet. Og så går det jo hverken værre eller bedre, end at vi smider det igen året efter på sidste spilledag. Vi ligger faktisk til at genvinde mesterskabet, da der mangler en halvleg af den sidste kamp over i Odense. Ja, vi fører 2-1 i halvlegspausen derovre i Odense. Og OB'erne kunne i og for sig ikke nå så meget. De skulle sikre sig deres forbliven, og det kunne de få ved, at Silkeborg kom foran mod OB. Og desværre så nåede meddelsen om, at Silkeborg havde bragt sig foran 2-0. Over i Silkeborg. Den nåede ikke frem til stadion i Odense. Og så fik de udlignet i stedet for. Og så skulle vi op og lave et mål. Jeg synes i og for sig også, at vi havde masser af tid til det. Men altså, da vi til sidst havde sendt alle mænd fremad, så fik de en kontra til 3-2 til sidst. Og det betød ikke noget fra eller til. Vi havde mistet guldet der. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg var en af dem, der var klar inde i parkens lokaler til at skulle fejre guldet med holdet, når de kom hjem over for Odense. Så kommer der en bus meget skuffet og slukkøret spillere og træner med sølvmedaljer. Ja, det var det, de hang meget med øren, fordi vi havde jo kampen inden her. Vi var faktisk udraderet Silkeborg inde i parken med en 4-1-sejr, hvor vi spillede dem helt væk, ikke? Og regnede med, så kunne vi tage til Odense og hente et mesterskab. Desværre ikke. Martin til Michael. Martin, Michael, er det småt nok, er det godt? Det er fremragende samspil med tvillingerne. Men apropos Silkeborg, efter du stopper hos os i 95 efter tre sæsoner, så nej, du er først en tur i Katar, inden du kommer til Silkeborg. Ja, jeg stopper i 95 i FCK. Jeg fik et tilbud om at komme til Katar og komme ned og arbejde lidt med spillerne i en arabisk oliestat. De spillede turneringen en lille smule anderledes. Man spiller en indledende turnering og går videre til et slutspil. Og i den indledende turnering bliver vi nummer to. Men vinder så slutspillet og tager mesterskabet på den måde. Og kommer så med i en Asian Champions League. Okay. Hvor vi nåede kvartfinalen også der.
Men efter Katar et par år dernede, vender du så hjem til Danmark og Silkeborg og fortsætter en trænerkarriere mange år jo. Ja. Jeg kan snart ikke tale på alle de klubber, du var rundt i. Men, ja, der har været nogle stykker, men altså umiddelbart efter jeg kom hjem, fik jeg en henvendelse fra Køge, som var første divisionshold, og dem havde jeg så i 2 år. Og mener selv, jeg gjorde dem, at jeg også kunne følge fra Køgefolk, der henvendte sig siden. Han gjorde dem rimelig klar til at rykke op. Og det blev så Henrik Jensen, der kom. En Brøndby-spiller, som kom og førte noget yderligere disciplin til Køgeholdet. Og så de kom så op i Superligaen der efterfølgende. Samtidig med, at jeg flyttede til Silkeborg. Og var de her 2,5 år i Silkeborg. Hvor det faktisk også blev til medaljer. Det blev til bronzemedaljer, og vi vandt pokalen med Silkeborg. Det havde de ikke prøvet før, så det var... Det var jo også en oplevelse for dem, og for mig selv igen at være i en pokalfinale. Der er mange gode minder at se tilbage på, Benny. Hvis du bare skal nævne en af dem, det kan være svært at vælge, men hvad vil du så trække frem som det største minde fra din trænerkarriere? Men nummer et vil jeg sige, det er selvfølgelig at vinde Danmarksmesterskabet herhjemme. Det synes jeg er den helt store oplevelse. Og vi må gøre et godt lægge til stadigvæk, at det var på Brøndby Stadion. Det gav det lille ekstra, pif. Og næsten lige så højt også, eller lige så højt op, det er selvfølgelig Bayern München-kampen. Med vores 6-2 sejr ude på Gentofte Stadion. Det er vel højdepunkterne, vil jeg nok sige, i det, jeg har været med til. Hvad med i dag, Benny? Du nyder dit velfortjente otium, eller? Det gør jeg, ja. Du har ikke noget med fodbold at gøre længere? Ikke ret meget. Jeg bor jo i Fredensborg og har kontakt til den lokale klub der, for den trænede jeg de sidste år. De kommer hen, men som jeg ikke ville komme ned, da jeg var egentlig trådt tilbage fra det hele. Og dem kom jeg ned og trænede og fik dem ført op i Danmarksserien. Og jeg kommer så stadigvæk dernede og spiller lidt bold selv. Spiller noget Supermasters. Så den kontakt er der til bolden. Og der er selvfølgelig også stadigvæk kontakt til B1903. Fordi vi jo har en rolle. Kom sammen derude, hvor gamle førsteholdsspillere mødes. Og den sidste var her lige sidste uge, eller sidste fredag i oktober, hvor vi samlede her. Hvor det var de nye 1903'ere, jeg lige vil kalde dem, de unge. Det vil sige Lars Højer, Pierre Larsen, Michael Malik, det gamle guldhold af mit. De begyndte at komme derude nu, og det er jo dem, der skal, jeg lige vil sige, skal afløse os gamle. Som, og nogen så småt desværre begynder at falde væk fra den gamle guldhold fra 1903. Benny, det var en fornøjelse at få snakket gamle dage med dig. Tak fordi du tog dig tid til at kigge på bilen. Jamen det var selv. Det var hyggeligt. Kampen sparkes i gang af Unibet.